Hej, jeg hedder Søren. Jeg er ejerleder i Tjerno. Vi er et entreprenørfirma. Som man plejer at sige, så graver vi huller i jorden og river hus ned. Firmaet blev startet i 1975 af min far, som et maskinudlejningsfirma med ham selv og en enkelt maskine. Og så har det sådan set været en lang rejse siden da, hvor vi voksede og voksede. I dag er små 300 mand og omsætter lige omkring 500 millioner. Altså, jeg elsker at se ting vokse og være på vej. Jeg har ikke sådan et unikt mål om, at vi skal nå et eller andet, men det vigtigste for mig, det er hele tiden at skabe noget nyt og være på vej. Og så gøre en forskel, altså gøre en stor forskel for mennesker, for miljøet, for samfundet. Jeg ved godt, det lyder højt, men jeg kan godt lide, at vi gør en forskel. Vi prøver at højne branchen, vi prøver hele tiden at udvikle nye metoder. Vi prøver hele tiden at gå foran og finde på nye måder at gøre tingene på. Det grønne perspektiver har altid været en del af vores DNA. Altså, min far tegnede vores logo, da han var en skoledreng i 40'erne, fordi han elskede naturen, og det har jeg også fået med i dåbsgave, eller hvad man skal sige, kærlighed til naturen. Så den har altid ligget, så vi har altid prøvet at lave et så lille fodaftryk som muligt. Det bliver jo mere og mere, og især inden for nedrivningsbranchen, at der bliver det jo mere tilbage til gamle tider, hvor man udtager bygningsmaterialer til direkte genbrug. Og det er jo en fed udvikling at være med i, så det har kæmpe betydning i dag, og det får endnu større betydning i morgen med hele den cirkulære omstilling, der er i gang lige nu. Jeg synes, fremtiden ser lys ud for Tjerno, og vi er med. Altså, vi er med helt fremme i både den bæredygtige og den professionelle del af det, så vi skal videre.